Velkommen til Billys bedste børnetv i vores forårsudgave, hvor vi skal snakke lidt om påske, fordi det er jo snart påskeferie. Og vi skal høre nogle børn om, hvad de har for nogle gode råd til, hvad man kan lave i sin påskeferie. Og Billy påske, det er jo en af de højtider, hvor man blandt andet skal male æg, og man kan finde æg, man kan gemme æg, hvor andre skal finde dem. Man kan spise påskefrokost og få en masse god mad, og man kan lave en masse seje ting. Og hvad, Billy, du sidder og peger, hvad har du? Har du taget et påskeæg med til mig? Til mig? Det lyder altså ret godt. Jeg elsker påskeæg. Er det sådan en chokoladeæg? Jeg elsker chokolade. Jeg elsker påskeæg. Hvor er det der? Er det heromme, siger du? Er det det? Det her, Billy, det er jo ikke. Det er jo ikke et påskeæg. Det er jo en ballon. Det er jo sådan en billig ballon med dig på. Den kan man altså ikke spise. Det er jo ikke et chokoladeæg. Det er jeg altså lidt skuffet over. Nå, men Billy, du har også snakket om, at vi skulle tage videre, og vi skulle ud og fiske i dag. Billy, han elsker at fiske, så Billy har fået en idé om, at vi skal fiske. Ja, og jeg ved godt, at du peger ned på andedammen, Billy, men der kan man altså ikke rigtig fiske, fordi der er ikke nogen fisk i, og så er det jo ikke så sjovt at fiske. Så Billy, jeg synes, vi skal tage ud et andet sted og fiske. Skal vi ikke gøre det? Så lad os hoppe videre. Er du klar, Billy? 1, 2, 3. Som I kan se, så er Billy og jeg taget ned på havnen for at fiske, og det er også en rigtig god måde at bruge sin påskeferie på. Så hvis du også har fået påskeferie og måske bor i nærheden af et sted, hvor der er noget vand, så kunne du måske også prøve at tage ned og se, om du kunne fange nogle fisk. Og Billy, du har altså ikke fanget noget endnu. Vi har siddet her i flere timer. Hvordan kan det være? Du har jo ikke sat mading på, Billy. Det er jo bare et stykke plastik med en krog på. Det er der ikke nogen fisk, der gider at spise. Ved du hvad, Billy? Så er det altså heldigt, at jeg lige har noget af min frokost over her. Så prøver vi altså at bruge det. Sådan. Og så er det bare ned med krogen, Billy. Og håbe på, at der er en fisk, der er sulten i dag. Sådan. Godt. Og så må man helst ikke snakke alt for højt, fordi så gider fisken ikke at komme. Og så er det bare at vente. Og Billy, der er bid nu. Hiv til, Billy. Hiv til alt, hvad du kan. Sådan. Hvor er det sejt, Billy. Endelig. Så er aftensmaden reddet. Det var noget af en krabat, var. Hold da op. Stærkt, Billy. Wow, Billy, hvor er vi havnet henne? Kender du hende? Hvem er det? Det er jo Lisa Lenz, en tidligere Europa- og verdensmester i taekwondo. Og jamen, er det ikke Billy fra Billys bedste børnetv? Det er da lige det, det er. Og ved du hvad, Billy, nu når vi er her, ikke, skal vi så ikke stille Lisa en masse spørgsmål, som vi måske kunne få svar på? Kunne det ikke være vildt sejt? Så jeg tænker, dengang du var en lille pige på en 4-5, måske 6 år, hvad drømte du så allermest om at være, når du blev voksen? Jamen, jeg havde jo rigtig mange forskellige drømme, men det, jeg allermest godt kunne tænke mig dengang, det var at blive astronaut. Men nu blev jeg altså til sådan en slags ninja i stedet for. Hold da op. Astronaut, det var simpelthen den første drøm. Det er altså dem, der ryger rundt, far rundt ude i rummet og ryger helt til månen og sådan noget. Men Lisa blev altså noget andet rigtig sejt, nemlig taekwondo-kæmper. Og hvor gammel var du, da du startede til taekwondo? Jamen, jeg var faktisk 10 år, da jeg startede til min allerførste træning. Og nu har jeg efterhånden trænet i 20 år. I 20 år. Det er altså rigtig lang tid. Og så er man altså også blevet rigtig god, når man har trænet i så mange år. Og når så du skulle til kamp eller stævne dengang, havde du så sådan et eller andet, som du skulle gøre hver gang, du skulle til kamp, lige for at sætte dig ekstra meget op til kampen? Jamen, som regel så skulle jeg være lidt for mig selv, for at lige samle koncentrationen og være 100% fokuseret på det, jeg skulle ind på banen. Så lidt tid for mig selv og fuld fokus på banen.
fuld fokus. Og det er ligesom, når man ser nogle af de der professionelle fodboldspillere, der lige skal tage venstre støvle på først, eller lige sidde og slappe lidt af inden kampen, så havde Lisa altså også lige en ting, hun skulle, inden hun gik i gang. Og Billy, der er noget med, at du ved, at Lisa kan et rigtig sejt trick, ikke? Ja. Og hvad er det for et trick? Er det noget, Billy må se? Ja, det er det. Det er en lille smule halvfarligt. Det er noget med at slå nogle brad over. Slå nogle brad over, det lyder ellers farligt, men det er også noget med, at det er et trick, som man ellers kun ser på film. Så det er ikke noget, I må prøve derhjemme, for det kan være meget farligt. Men her, der må vi godt. Og hvad er det præcis, det går ud på? Jamen, hvis Billy han tør, så skal han simpelthen holde et træbræt, og så skal jeg prøve at slå det over. Er det noget, vi tør at kaste os ud i? Det tror jeg godt, vi tør. Er det ikke det, Billy? Billy er helt på. Så Billy, hvis du prøver at holde brættet her... Det er, at du faktisk skal holde den her vej og den her vej. Jeg bliver nødt til at dreje dig den her vej. Sådan. Lidt mere den her vej. Det ser altså farligt ud, det der. Og det, jeg gør lige nu, det er, at jeg slår brættet over med min albu. Ja. Så brættet skal slås over med selve albuen. Det er det, der kommer til at ske nu. Tror I, det kan lade sig gøre? Jeg tvivler lidt, men nu prøver vi altså. Billy, du skal holde godt fast. Wow, så I det? Brættet gik simpelthen over i to stykker med den bare albue, så er man altså stærk. Det er det, man kalder girl power, tror jeg. Det er altså en stærk kvinde, vi har med at gøre her. Hvis du skulle give Billy et trick, som han ville kunne lave for at være sådan rigtig ekstra sej, hvis han skulle vise sig over for sine venner. Har du så et eller andet trick, som han, hvor han lige kan tage fat eller et eller andet, lige at spille rigtig sej? Altså, jeg tænker, han skal prøve at lave et frontspark til at starte med, fordi som nybegynder skal man ikke begynde at slå brædder over. Så hvis vi prøver med sådan et frontspark, hvis du kommer lidt tættere på mig, og så stiller du venstre ben, det her ben foran, højre ben tilbage, løfter det op sådan her, og strækker ud. Og strækker ud. Jeg holder lige lidt fast i dig. Det ser da meget godt ud. Gør det ikke det? Det kan han godt finde ud af, synes jeg. Lidt mere power. Det ser meget fornuftigt ud. Det er altså også svært at sparke så højt, når man er en ulv, og som har lidt for mange kilo på mausen måske. Men Billy, jeg synes, det så rigtig sejt ud. En medalje til Billy? Ja. Forklare dagens første udfordring. Du kan ikke have den på hovedet, men du får det på mig. Billy får simpelthen en guldmedalje lige på næsen. Og dengang du vandt medaljer, hvordan føltes det så, når man stod op på sejrskamlen og havde vundet sådan en guldmedalje der? Var man sådan lettet, eller var man vildt glad? Hvordan følte du det egentlig? Jamen, man bliver jo selvfølgelig rørt, og det er en form for anerkendelse, så selvfølgelig bliver man rigtig, rigtig glad, fordi man har jo trænet rigtig hårdt i mange timer for at vinde de her medaljer, så det betyder rigtig meget, når man får den her medalje rundt om halsen eller rundt om næsen i det her tilfælde. Og det er jo klart, fordi for at blive så god, at man kan blive en af de allerbedste og Europa- og verdensmester, så skal man altså træne rigtig mange timer. Og hvordan fik du tid til det og til at træne så meget, hvis man nu også gerne vil se nogle venner, og man gerne vil sove? Billy, han elsker at sove. Så hvordan får man tid til det, hvis man nu vil være en af de allerbedste til det, man dyrker, den sport, man dyrker? Det kan man sagtens. Man kan godt passe skole og arbejde ved siden af. Det handler simpelthen om at disponere sin tid. Det betyder selvfølgelig, at man skal fordele sin tid om dagen og se, om man kan få det hele til at hænge sammen. Men taekwondo, det handler ikke kun om hård træning. Der er selvfølgelig en masse social, der er en masse leg, og man har jo også sine venner til taekwondo, som man får lov til at se. Så det kan man kombinere med sine venskaber. Man får lov til at se sine venner også til træning. Det er jo det. Hvis man starter sammen med nogle venner, så kan man også se sine venner på den måde, mens man dyrker sin sport. Ikke? Det lyder altså ret sejt. Jeg synes, det er en af de sejeste sportsgrene, der overhovedet er, og det synes Billy også. Er det ikke rigtigt? Så det kunne være, at Billy skulle til at starte til det, faktisk. Det synes jeg også. Her til sidst, har du et godt råd, du kan give til nogle af alle Billys venner derude, som ser med? Hvis de nu har en sport, som de går til, eller et eller andet andet, som de gerne vil være rigtig gode til, har du så et råd til, hvordan de kommer i gang og ligesom... Ja, får trænet så meget, at de kan blive en af de allerbedste i verden, eller i hvert fald bare i Danmark.
Det er i hvert fald vigtigt, at man er flittig. Selvom man er træt en gang imellem, og måske ikke lige overgår at komme til træning, så er det vigtigt, at man lige presser sig selv en lille smule og tænker, det skal nok blive belønnet i sidste ende. Så selvom man måske lige har en dag, hvor man er lidt træt, så er det altså bare ud til træning, selvom det sner eller regner, afsted på cyklen og til træning, så bliver man bedre. Man bliver lidt bedre for hver gang, man går til træning. Er det ikke rigtigt? Det gør man i hvert fald. Lige præcis. Så Lisas råd er simpelthen, vælg det, som du synes er sjovest, og det, du er allerbedst til. Kom til træning, så tit du kan, aldrig give op, så skal du nok blive rigtig god. Om det så rækker til at blive Danmarksmester eller verdensmester, det må tiden jo så vise. Billy og jeg, vi skal til at videre i dagens program, så vi vil sige tusind tak til Lisa, fordi hun gad vise Billy et rigtig sejt trick. Det er vi rigtig glade for. Billy, han skal ned og blære sig foran alle sine venner, tror jeg. Og sej guldmedalje, han også lige fik med. Det er altså sejt gjort, gået Billy. Det må jeg nok sige. Så tusind tak for din tid. Selv tak. Det var rigtig hyggeligt, at jeg ville komme forbi min taekwondo-sal. Jamen, skulle det være en anden gang. Og Billy, er du klar? Så hopper vi videre til næste sted. 1, 2, 3. Wow. Hold da op. Billy, hvor vi havnet henne? Du har lavet sådan en ø her med Billys bedste børneklub-flag. Hold da op. Og hvad er det her? Du har en gave. Er det en, der skal pakkes ind? Og hvor har du den gave fra? Hvem er den til? Er det til alle mulige børn? Er det fordi, at man fra 4. april, så kan man, hvis man har fødselsdag, så kan man få en fødselsdagsgave, hvis man er medlem af Billys bedste børneklub? Aha. Jamen, så er det jo bare i gang med at pakke ind, Billy. Du har en saks herover. Det var da noget af en ordentlig træstamme, du har der, hva'? Af indpakningspapir. Og jeg synes altså godt nok, hun var sej, hende Lisa Lenz der. Tror du, der er nogle børn, der er lige så seje som hende? Jeg tror, det kræver rigtig meget blod, sved og tårer og rigtig meget træning, før man kan blive lige så dygtig, som hun er. Hun var virkelig sej. Billy, har du styr på, hvad du laver her? Altså, det er ikke nemt med sådan nogle store ulvefingre, vel? Så gør vi sådan her. Sådan. Så kan vi stille og roligt begynde at pakke færdig her. Den blev da super flot, den pakke, Billy. Har du prøvet det før? Og det er altså sådan en pakke her, en gave, man kan få, hvis man er medlem af Billys bedste børneklub. Og hvis du ikke er medlem af klubben endnu, så kan du gå ind på bilka.dk-billy, og så kan du blive medlem. Og så får du altså en gave fra Billy, når du har fødselsdag. Lige præcis. Og jeg synes, Lisa Lenz, hun var altså rigtig sej, så jeg tænker, skal vi ikke hoppe videre i dagens program, og så se, om vi kan se nogle rigtig seje børn være rigtig gode til et eller andet. Er du klar? Vi hopper på 3. 1, 2, 3. Wow. Billy, jeg tror, vi er landet lige midt i en taekwondo-træningstime. De ser meget stille og roligt ud, de her børn her. Jeg tror lige, jeg prøver at spørge nogle af dem en gang. Hej, hvad hedder du? Esra. Og hvor gammel er du? 7, men snart 8. Snart 8 år gammel. Og hvad er det, I træner her for en sport? Det ved jeg ikke helt. Jeg tror, det er noget taekwondo, er det ikke det? Ja. Og det er også et svært navn, det er det. Og hvad synes du er det allersjoveste ved at træne taekwondo? Jeg synes alt er normalt. Der er rigtig mange ting, der er sjove. Hvad med dig herover? Hvad hedder du? Jeg hedder Daniel. Daniel, hvad synes du er det sejeste ved taekwondo? Det er, at hvis man nu bliver overfaldet af nogle folk i fremtiden, så er det godt at kunne alle de her teknikker. Lige præcis. Det er rigtig, rigtig godt selvforsvar. Jeg kan se, at du har sådan et orange bælte på. Kan du forklare, hvad det betyder? Jeg ved ikke, hvorfor det er i den rækkefølge. Det er bare... lige nu er jeg den højeste graduerede af den. Okay, det er noget med, at man kan have forskellige farver bælte, fordi man kan nogle tricks, som man skal graduere, som det hedder. Det ser vildt sejt ud og flot. I har alle mulige forskellige farver. Så Billy, skal vi prøve at være lidt med en gang, og så kan vi bare lade dem træne lidt videre. Så hopper vi lidt herover ved siden af. Billy, kan du nogle tricks? Så prøv en gang at se om... Billy, han har lige lært det, der hedder et frontspark.
Og det ser nogenlunde sådan der ud, tror jeg. Det er i hvert fald det, Billy lærte. Og så er der også noget med armene. Jeg tror, Billy han skal gå til lidt mere træning, før han bliver lige så god som alle børnene her. Men det er i hvert fald en god start. Billy, skal vi prøve at trække os lidt tilbage, og så lader vi træningen gå på. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Isabella. Isabella, og har du et godt råd til, hvad man kan lave i sin påskeferie? Nu er det jo påskeferie i næste uge. Ved du, hvad du skal lave, eller har du et godt råd til, hvad man for eksempel kan lave? Jeg ved ikke rigtigt, hvad man kan lave. Man kan lave alting. Altså, man kan i hvert fald træne taekwondo. Man kan træne taekwondo. Det er også en rigtig god måde at dyrke sport på i sin ferie, så har man i hvert fald rigtig god tid til det. Er der andre, der har et forslag til, hvad man kan lave i sin påskeferie? Hvad med dig herinde? Jeg hedder Isak, og det gode råd, jeg har, det er... taekwondo, der kan man også øve alle teknikkerne. Men jeg øver for det meste af ordene. Og der er også en masse ord, man skal kunne, når man dyrker taekwondo. Fordi at det er en del af hele sporten. Man skal simpelthen kunne nogle ord, så skal man kunne nogle teknikker. Så hvis man har mod på at træne i ferien, så er det en rigtig god måde til at blive bedre på i hvert fald. Er der en sidste en, der også har et forslag til, hvad man kan lave i sin påskeferie? Hvad med dig? Hvad hedder du? Jeg hedder Sara. Hej Sara. Har du et godt råd til, hvad man kan lave i påskeferien? Ja, man kan øve taekwondo. Uha, det var et svært ord. Hvad betyder det? Altså, jeg ved ikke lige helt, hvad det betyder, men det er altså det er sådan spark, slag og alle mulige blokeringer. Det er en masse teknikker i taekwondo. Det lyder også som en rigtig god idé. Og jeg kan høre, der er en masse gode forslag. Skal vi lige høre et forslag mere? Der var en herovre. Har du et godt forslag til, hvad man kan lave i sin påskeferie? Altså, jeg hedder Norman. Jeg har ikke sådan helt sådan et godt forslag, fordi jeg skal ikke sådan nogle ting andet, end jeg skal på ferie til Spanien. At tage på ferie, det er altså også en meget god ting, hvis man lige får en ferie i påske. En ekstra påskeferie, hvor man lige kan tage til udlandet. Var der nogen af jer andre, der havde et godt forslag? Man kan måske tage biografen, eller man kan tage ud og gå en tur. Hvad med dig herovre? Hvad hedder du? Jeg hedder Yasser. Hej Yasser. Jeg skal også rejse til Jylland, og der skal jeg også sammen med mine fædre, og der skal vi også hygge os, og så skal vi også til Lalandia. Det var en masse gode ting, så altså hygge sig i vinter eller i påskeferien, måske tage en tur til Jylland eller et andet sted i Danmark og besøge noget familie. Rigtig smart idé også. Har du også et forslag herovre? Et godt råd til, hvad man kan lave i sin påskeferie. Hvad hedder du? Jeg hedder Valdemar. Man kunne gå på tur med sin familie, hygge sig, gå på café eller tage på ferie, som mange andre gør. Ja, det er også en masse gode forslag. Tag på café eller hygge sig med sin familie. Ja. Og Daniel havde et forslag mere. Man kan lave et gækkebrev til sin familie. Altså, hvis nu man laver et til sin farmor, så kan man i stedet for at lave streger efter, hvor så mange bogstaver man har i sit navn, så kan man bare lave streger efter, hvor mange bogstaver der er i dit barnebarn. Så jeg har givet det. Det var et rigtig, rigtig smart trick. Men gækkebrev, det er i hvert fald altid en god idé at bruge sin påskeferie på. Så kan man også være heldig at få et påskeæg, hvis den, der får det, ikke kan gætte, hvem det er, der har skrevet det. Så det var et rigtig godt trick, Daniel kom med der. Og du havde et forslag til, hvad man kunne lave sin påskeferie? Der er også et eller andet lidt challenge, som man for eksempel kan skrive på Facebook til nogle af dem, man kender. Hvis du ikke svarer på dette besked inden for en time, skylder du mig et påskeæg. Så det er sådan et trick, man kan lave, så man også kan vinde et påskeæg, sådan en slags gækkebrev inde på Facebook. Det lyder også ret smart. Ja, havde du et forslag? Man kan bare slappe af og nyde vejret.
Og lige i dag er det for eksempel rigtig godt vejr udenfor, ikke? Så kan man tage udenfor og slappe af, gå en tur måske. Ja. Også et rigtig godt forslag. Vi vil sige tak til Gladsaxe Taekwondo Klub, fordi vi måtte komme og besøge jer og se nogle af jeres seje tricks. Så skal vi lige vinke til alle Billys venner derude og sige tak for i dag. Hej hej. Og så vil Billy og jeg hoppe videre til næste sted. Er du klar, Billy? 1, 2, 3. Det var alt, hvad vi havde på programmet for i dag i Billys bedste børnetv i vores forårsudgave. Husk, at det gælder om at være kreativ i din påskeferie. Du kan for eksempel lave gækkebreve, eller du kan gemme nogle æg ud i haven for hele familien, så de skal finde dem. Eller du kan male æg, det er også en god påsketradition. Eller så gå ind på Bilkas hjemmeside på bilka.dk/billy, hvor du kan læse mere om Bilkas fede påskeevents. Du kan også huske, du også kan blive medlem af Billys bedste børneklub, hvis du ikke allerede er medlem, fordi så kan du få en af de her fødselsdagsgaver, som Billy pakkede så flot ind tidligere i programmet. Så husk at følge med inde på hjemmesiden. Der vil også stå, hvornår næste afsnit af Billys bedste børnetv, det vil løbe af stablen. Ellers så er der bare tilbage at sige rigtig god påskeferie. Og vi ses!